der forbyder dem at spise pølsekage. Pølsekage. De kæmpe drenge, dem lokker med lidt. Pølsekage. En lille bid, og de bliver slidt let. Pølsekage. Dødelig for drenge, de er havfruermand. Pølsekage. Med blåskæg, vi gør en ende på Men mest af alt, jeg vil have deres anfører, Peter Pan. Det var ham, der huggede min hånd af. Og jeg har længe glædet mig til at give ham hånden med denne her. Jeg så sønder flænger. Jeg har da tit hørt dem sige, at en klo er bedre end 20 hænder til at række håret med og til at udføre andre dagligdags gøremål. Peter Pan har kastet min hånd ud til en krokodille, der tilfældigvis kom forbi. Vidste I godt det? Vidste I? Jeg har noteret mig, at det er umådeligt bange for krokodiller. Og ikke for krokodiller i almindelighed, men for denne ene krokodille. Den var så glad for min hånd, smisk, at den har forfulgt mig lige siden. Fra hav til hav og fra land til land, mens den slikker sig om munden efter resten af mig. Jamen, det var dog en slags kompliment. Ja, og jeg vil ikke have komplimenter af den slags. Jeg vil have Peter Pan! Jeg vil have Peter Pan! Ja, det forstår vi godt. Ja, men det skal vi nok klare. Tag det nu ganske roligt, kaptajn. Ikke hisse dem op. Det har de slet ikke godt af. Jamen, den der krokodille, den havde fået fat i mig for længst, hvis det ikke var fordi, at den havde slugt et ur, der ligger og tikker inde i maven på den. Så før at den når at fange mig, så Men han må smøre dig i stedet! Det er flot. ja, det er en tanke, den er. Skal vi nu ikke sikkert komme hjem og få bagt den kage? Hør, det er krokodille, det er krokodille! Mette, få mig væk herfra! Mette, få mig væk herfra!